Så nu har vi den her tank på min, den gamle. Og så gør vi test, så lige den virker. Det gør den. Så skal den lige over på min nye maskine. Og det gør vi ved at tage den af. Sådan. Og så sætter vi den på den her swag, tror jeg den hedder. Sådan. Sætter den godt fast. Så skal man trykke 5 gange her, for at den skulle tænde. 1, 2, 3, 4, 5. Så prøver vi at dampe. Der sker jo ikke rigtig noget. Men så kigger vi på displayet. Kan man se her. Den står på 35 watt, og det skulle den der coil godt kunne tåle. Prøv at se en gang her. Så kan man sådan skrue lidt op herude. Prøver vi lige igen. Den virker ikke. Vi prøver lige at teste ved at trykke 5 gange der på tænden igen. 1, 2, 3, 4, 5. Og så prøver vi at dampe. Der sker sgu ikke noget. Nå, men altså den står på de her 32 watt, som den her kan tåle. Og den er tændt, og tanken virker jo på den gamle, så hvad der er galt med den, det er jo svært at sige.